Den 2. juni skifter Viborg Kommune fra Lotus Notes til Microsoft Outlook. Og i den forbindelse inviterer vi til en række minikurser, så du får mulighed for at stifte bekendtskab med Outlook inden skiftet. Outlook er bare post og kalender, men i en travl hverdag ved fingrene som de plejer, og plejer at rejse. Så målet med minikurserne er, at du føler dig tryg i forbindelse med skiftet, at du med det samme fra dag 1 kan sende mails, bruge din kalender, chatte via lynk. Målet er selvfølgelig også, at du skal få lyst til at stifte bekendtskab med yderligere funktioner i Outlook, så du får også nogle tips og tricks. På minikurserne vil vi selvfølgelig også snakke om projektet, hvad med dine data, hvad med dine mails, dine mapper, dine aftaler. Vi vil forsøge at svare på de spørgsmål, som vi forventer, at mange af jer har. Vi håber at se rigtig mange af jer til et af minikurserne.